Well, Simon, skal vi ikke lave et andet? Jo, det kunne da være fedt. Hvad vil du lave? Jamen, vi kunne måske spise noget sammen. Tage på italiensk restaurant. Hvor var du? Hvad? Er du allergisk, eller? Du ved godt, at min farfar, han var italiener, og han døde i 2011. Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Så du kender ikke mit stamtræ, du er en god ven, var? Jamen undskyld, jeg troede ikke, du ville... Ved du hvad? Du har faktisk aldrig nogensinde været en god ven. Du behandler mig, ligesom man behandler folk, som der står bag en i Netto. Er du ikke lidt dramatisk? Næh, jeg er krænket. Jeg forstår ikke helt. Nej, selvfølgelig forstår du ikke, for du har nemlig aldrig nogensinde forstået mig. Selvfølgelig forstår jeg dig. Jeg troede bare ikke, du ville blive krænket over sådan en lille ting. Du har måske ret. Måske overreagerede jeg en lille smule. Så du ikke krænket mere? Nej, det er fint. Dejligt. Der er faktisk åbnet en ny bar. Skal vi ikke hoppe derned? Spørger du, om jeg vil med på bar? Ja. Altså, hvor våger du at spørge om det? Ikke igen. Du ved da tydeligvis godt, at min søsters onkels fars kærestes legekammerats søns datters ven, han var alkoholiker, ikke? Du siger det ikke, Simon. Jo, for jeg er nemlig krænket. Simon, jeg synes bare, vi burde tage på bar. Jeg kender ikke engang den her søsters legekammerat, noget som du kører her. Du kender ikke nogen. Du tænker kun på dig selv, Imran. Okay, nu begynder jeg faktisk at blive krænket. Lad dig være med at være så sippet og tude som en baby. Få dig et arbejde, mand. Laver du sjov lige nu? Ja, selvfølgelig laver jeg sjov, for alt det skal jo være sjovt i din verden, ikke? Altså, først så sviner du min familie til. Det har aldrig gjort. Og så angriber du mine venner. Du kender ikke vedkommende, som du taler om. Altså, hvad bliver det næste? Vil du lave sjov med min mor måske? Eller min kæreste? Du har ikke engang en kæreste. Ja, så nu fortæller du mig, at jeg aldrig vil finde kærligheden, når jeg vil dø alene. Krænket i mig. Det jeg siger. Ved du hvad? Jeg tror, jeg går. Og så håber jeg, at næste gang vi ses, det er, når du ligger i graven, så jeg kan spytte på din grav. Farvel. Glemte jeg min telefon her sted? Hallo? Har jeg glemt min telefon? Hvad er der galt med dig? Jeg har lige fortalt dig, hvad der er galt. Altså, har jeg glemt min telefon her sted? Du går helt amok, og så sviner du mig til. Og så forventer du bare, alt er glemt. Altså, ringer du til mig eller ej? For 2 sekunder siden sagde du, at du ville spytte på min grav. Og nu skal jeg hjælpe dig. Ja. Du er virkelig en bums, bro. Og ved du hvad? Jeg håber, du aldrig finder din telefon igen. Ved du, hvor forfærdeligt det er uden en telefon, Imran? Ja, og jeg er ligeglad. Og jeg håber, din telefon ligger i skraldespanden og bliver smidt ud fra en bygning og smadrer en lille baby skildpadde, når den lander. Oh my god. Ja, og jeg håber, alle telefoner, du køber, smadrer, fordi det kan klare refleksionen af dit grimme ansigt på skærmen. Hvor kunne du? Jeg håber, du mister alle dine billeder på din telefon, og pludselig får Alzheimer, så du ikke kan huske nogle af de billeder eller nogle af de minder, som du har på din telefon. Men... Hvad er det? Hvad fanden? Tillykke, Imran. Endelig blev du sur på mig. Well, ja, yeah, du er mega tavlig. Nå, ja, men det var fordi, jeg vædede med Kasper om jeg kunne gøre dig sur. Hvorfor? Jamen, fordi du aldrig bliver sur, Imran, og jeg vil bevise, at jeg i hvert fald godt kunne gøre dig sur. Okay, så du er ligeglad med alt det, jeg lige sagde til dig? Nå, nej, altså, jeg er stadig krænket, men nu har jeg 1000 kroner, mens jeg er krænket. Wow. Finder du nu også ud i sort? Hvor ironisk.